Ja, så blev det søndag igen. Det vil sige, at Sørens Sunday Session den ruller afsted som så vanligt. Og velkommen til en lidt anderledes location, fordi vi er taget ud af Mætlestudiet. Og så er vi taget ud til min gode ven, Tim Christensens Cave. Det her, det er simpelthen slidset i øver og skriver deres ting. Og indspiller plader. Og indspiller plader. Ja. Har I fået kaffe? Det har vi også fået. Velkommen til. Og i øvrigt, tak fordi du gider det her. Jamen, så hyggeligt. Ja. Så skal der næses. Uh-huh. Okay, Tim og jeg møder hinanden i 98 nede i Forsavn, som hed O. Jensen. Og fordi vi havde det samme tøj på, så stod vi og kiggede lidt på hinanden lidt for længe, og så sagde Tim, nå ja, hej, og jeg spiller også sådan, og det gør du også, ja, ja. Og det er altså 22 år siden, ikke? Shit. Der stod vi dernede og snakkede om modded Marshall Amps og bosspedaler og pis og lort, og det har vi egentlig gjort lige siden. Ja. Okay. Så det, som er sket i dag, og det vi skal i dag, det er Tims... gudsbenået Guitartech, han kom til at runde Mætlestudiet, da jeg var ved at bygge mit porno-rack. Du kan godt lige køre kameraet hernede, Pau, fordi det er altså alvor, ikke? Det byggede jeg, da jeg skulle ud og spille min Guilty Pleasures Tour, og så Aril kom ind ad døren og sagde, det lyder sgu ikke helt skævt, Søren. Og det er han så kommet til at sladre til Tim om, at jeg har det her. Blandet med, at Tim har fået fat i sådan en der. Så i dag, der bytter vi bytter erfaring i, hvad fanden. Det er jo noget med at jage den fucking tone altid. Ja, altså hvis jeg må tilføje, vi er jo et sted lige nu, hvor jeg skal prøve at se, om jeg kan... man jager jo, som du selv siger, altid en tone. Kan det gøres endnu bedre? Jeg er jo egentlig ret glad på det. Vi har lavet en Dizzy sommertur i både 18 og 19, hvor jeg har været rigtig glad. Jeg så i Royal Arena? Det var... Var det nogen af det samme? Det var 19. Det kan jeg sgu ikke huske. Det var helt vildt. Og det var... Altså, vi har været rigtig glade. Men... Så har vi jo indspillet en plade i mellemtiden, hvor man eksperimenterer og gør dit og dat, og så har jeg faktisk ikke været så meget på det opsæt, jeg var så glad på live, men røget over på ham der, Friedman, som jeg lover en af kopper, Jakob Binzer fra DRD, og bare den, yes, det spiller for sindssygt, og så måtte jeg ud og investere sådan en. Så det lyder rigtig godt. Det, der er forskellen på det der, og det, som jeg er vant til at gøre, det er, at den har sin high gain, som jeg jo bruger med Dizzy, inde i selve forstærkeren. Og normalt så kører jeg jo en high gain i pedaludgave, og så ind i en clean amp, som er den derovre. Den hedder Scary. Det er min gamle DC amp. Det er altså den original? Ja, den har været med lige siden 18 år gammel, ikke? Og jeg er 45 i dag. Ja, så det er din grund, eller dit referencepunkt for... Ja. Det var sådan, det startede, ikke? Og hver gang vi roder os ud i noget med nogle nye amps og noget, og prøver nogle andre ting, så ender vi fandme altid tilbage på den der amp der. Ikke? Men lige nu er den mest voldsomme konkurrence, den nogensinde har fået, det er Friedmanden derovre. Og det er jo ligesom, det er bare sådan, jeg fornemmer lige for tiden, at ham her, altså det er fandme alle af de der Phil X'er, og alle de der Doug Aldrich'er, og alle de Jerry der... Jerry Cantrell også, ikke? Ja, jamen, altså, de er bare på vej derover alle sammen, fordi det er jo Friedman, der har siddet og kigget i de amps, som José, som han hed, moddede i gamle dage for alle. José. José. Så, you know, det giver meget god mening, at den er så populær, og den lyder fucking godt. Altså. Ja, det gør den. Sund og, ja, bare sådan, det er klasse A. Hedder klasse A, det, hvis det er noget andet, men det, jeg mener med det, det er bare, det er øverste hylde, det, ikke, af kvalitet. Det lyder bare dyrt. Ja, det gør det nemlig. Og selvom man ikke er Mesa Boogie-fan, hvilket vi ikke er, så ved man godt, når man plukker i sådan en rectifier, så er det bare sundt. Ja. Der er ikke noget, der... Man er tryg på en eller anden måde, ikke? Jo. Det er roligt, det skal vi nok få til at fungere. Så vi prøver lidt at lave et shout-out i dag på, hvad fanden er det egentlig, hvad fanden er det egentlig, og kan vi lære lidt af hinanden? Og... Ja, og så ringer jeg til dig, så nu skal du skal hjælpe mig med at få det op at spille, og Aril, som snakkede om, at du havde gjort det her, og nu er jeg jo nysgerrig, og nu har vi brugt den sidste time tid på lige at sidde og sætte op, og nu skal du fortælle mig, hvad du har gang i. Ja, jeg er jo lidt fra samme skole som dig, at jeg synes, en god amp og 8 pedaler, det virker jo fint. Ja. Altså. Det gør det. Mm. Og det har virket til alt det musik, jeg har lavet so far. Men da jeg lavede min porno-gitarplade der skulle jeg jo have et andet slags gain, eller hvad fanden man skal sige, som måske er lidt mere over i det, du bruger i Dizzy, når I giver den gas, ikke? Ja. Det er jo en slags heavy metal, I spiller. High gain. Ja, det er virkelig det. High gain, ja. Og der har jeg ikke sådan været i mange år, kan man sige, fordi jeg har spillet vintage rock'n'roll og alt muligt knald, ikke? Og lidt mere electric guitars. Jamen, har det, der været, ikke? Eller hvad? Måske det er stadig ikke en combo af tre pedaler. Altså. Ja, okay, jeg har stadigvæk sådan en eller anden slap Black Crowes bund og noget Dawn Top. Altså, men det der
du er sådan en præcisionsspiller, ikke? Det, ja. Tak. Det skal virkelig være kontant. Det skal det, ja. Og det skal Anthem også. Og det fandt jeg ud af, da jeg lavede min plade med Guilty Pleasures, at det, nå ja, det er jo det, det kan det der. Ja. James Hetfield, han er jo, ja, kongen. Jeg er fuldstændig enig. På den der, ikke? Fuldstændig enig. Og jeg tror også, noget af det med din sound er jo noget med, at du kan sidde længe og hygge dig med at blive god til det der stadigvæk, ikke? Og få det til at sige... Så du skal have en amp, der kan det der. Der reagerer hurtigt, ja. Ja. Og det er mega tarveligt, det her interview, fordi lige før, der satte han sin metal zone i den her amp, og det lyder altså bare godt. Ja. Og hvis jeg vendte ryggen til, så vil jeg aldrig kunne gætte på, at du... Det var en metal zone. Det er sjovt, at jeg købte metal zone, for, altså, og anede intet om, at det er verdens mest udskældte og hånede pedal. Det anede jeg ikke. Men det ville jeg jo endelig også skide på, for den, for mig lyder den jo fedt. Altså. Og vi har fandme spillet to turnéer, hvis ikke tre, med den som the main gain-pedal. Altså, ham der. Og alle i vores crew har stået og klappet over, det har aldrig lyttet bedre. Ikke? Så da jeg sad i Royal Arena til det der kronprins-arrangement, da I spillede... Ja, der har den været med, der er jeg ret sikker på. Jamen, du startede... hvad hedder det? Brainless? Nej, what if I could, if I can, but I won't. You know, den starter med sådan et åben D-strengs. Ja. Der stod der et... Ja, om det er den. 18. Ja. 1000 watts Marshall stack her, da du begyndte at spille. Ja. Og det er det, vi alle sammen gerne vil på det PA. Altså, ja. Det må gerne lyde, som om man har fået 2-4 toller tæppet om. Der skal lige et skud ud til Paul Hammann, som er vores lydmand, som også er virkelig god til at formidle det videre, kan man sige. Ikke? Men han skal selvfølgelig også have noget godt at arbejde med. Så, men han er glad, og han har jo tit været op på scenen. Ja. Han står normalt nede ved mixerpulten, men han er tit op på scenen, når, især under lydprøver og produktionsøver og sådan noget, og høre, hvor er vi henne sådan, ja, altså der, ikke? Men jeg vil også sige til dit forsvar, og Hagemann, han er gudsbenået, alle de gange, han har også lavet en masse D&D, når jeg så går op og siger, Hagemann, hvordan fik du Koppers guitar? Hvad gjorde du? En 57'er, lidt udenfor. Ja, og så jeg var om at lure på dit rig, efter jeg havde set det show. Mm. Der stod en Neumann og en 57'er. Ja. Og han sagde, Neumann brugte han ikke. Okay, og det var ikke klar over. Så altså, det er bare sådan her, at Van Halens første fire plader er optaget. Er det sådan, det er? Ja, ja. Okay. Altså, ain't talk about love. Ja. Running with the devil. Det er en fucking 57'er til 1000, ja, eller til $100. Ja. Og et godt stack og en god guitarist, ikke? Der var vi fucking lære det. No, der var mange år, hvor vi brugte sådan tre SM57'er. Ja. Som også havde et trick, og måske også i studiet, måske især. Lige nu ved jeg, at Paul Hammann, vores lydmand, han er glad for præcis. Og der kan jeg lige sige, hvis jeg må sige noget. Mix den op med den der. Fordi, sådan der. Lige præcis. Fordi det er ikke det mest omfede univers, det der. Der mangler noget svampebund. For mig er det ansigtet på lyden. Ja. Og det er røven. Ja. Det hedder den også næsten. Ja. Så noget ribbon her ved siden af, det er så også lige for tiden det, jeg rykker på nede i Medley. Men det gør I live simpelthen. Ja. Det gør vi. Og vi har også gjort det i studiet. Ja, det kører godt. Jeg har plukket i dit rig. Nu har du plukket i mit rig. Og det lyder allerede godt. Ja. Det, som jeg blev træt af i den verden der, det er, at det er jo skide sjovt, det der. Mm-hmm. Men der er mange strømforsyninger, der kan brumme med, med kabler, der ikke kan lide den kilde, fordi den må ikke sidde tæt på den. Altså, ja. Det kan man godt blive sindssygt af, fordi det på en eller anden måde ikke er så road-venligt. Nej, det virker også som sådan the never ending på en eller anden måde, fordi vi har jo arbejdet med Sten Skrydstrup i mange år, som jo er kongen over de der ting der, og gør jo alle de rigtige ting, og mere rigtigt end det allermest rigtige. Og det går ikke ned, hans bord og sådan noget. Det alt er fint, men der er jo stadig nogle dumme pedaler, der er involveret i kæden, ikke? Så. Og så har du luret på det der Kemper Helix Axe-univers. Mm. Spørger du mig, om jeg har det? Jeg spørger, det har jeg. Ja. Men man gik også kold i det, for det er jo enormt usexet på en eller anden måde. Ja. Altså, der er noget manglende hands-on. Altså, jeg skal ikke sige, at jeg... Eller jeg skal ikke udelukke, at jeg på sigt måske godt kunne gå den vej. Måske især i sådan noget, hvor man skal rejse lidt med sit gear. Ikke? Jeg har simpelthen bare ikke haft overskud til at sætte mig ind i det, for det tror jeg, det kræver. Trods alt, det kan godt være, det er meget nemt, og der er nogle flotte lyder og sådan noget. Men jeg tror, det kræver... Hvis man skal have det optimalt ud af en Kemper eller de andre tilsvarende, der er på markedet. Skal man sætte sig ind i tingene? Ja, ja. Jeg tror også, det er ligesom... Og jeg er en dum guitarist, der bedre forstår det med at plukke en sko op, gør ved, og der er en grøn pedal, som siger sådan. Ja. Det, den der hands-on fornemmelse kan jeg også godt lide. Ja. Og så tænker jeg også, hvis nu...
hvis nu jeg fik et gig på Glasagt Teater, hvor jeg skulle sidde 3 måneder i en orkestergrav, og jeg ikke måtte larme, ja, så ville jeg sgu nok sætte mig ned og bruge noget tid på en formiddag på at lære og programmere min Helix, så jeg bare kunne gå, ja, i. Og så var det det. Og så ja, forstyrrer jeg ikke sjælen ved siden af. Altså, nej, forstår man ligesom. Ja. Men det gig har vi ikke. Nej. Vi spiller ikke i noget teater, og det er der ikke noget galt med, men jeg har aldrig nogensinde fået sådan en opkald, så derfor så er jeg så ikke noget. Du er ikke noget der til endnu. Jeg er ikke noget der til. Men jeg har fundet noget andet. Og jeg kan godt lide, jeg har aldrig haft noget problem med, at tingene er digitale. Hvis det lyder fedt, så er det pisselig ved. Altså. Hvis man ikke kan høre det digitalt, så kan det jo, ja, være lige meget. Det der voodoo med, at jamen, det er ren analog og true bypass, det er sådan noget fucking røv. Altså, hvis det lyder fedt, så lyder det jo fedt. Ja. Og alle, der runder en Strymon-pedal, så er du digitaliseret, ja, om du, ja, vil eller ej. Du er nødt til at æde den, så donker på, selvfølgelig. Mm. Yes. Line 6's grønne delay, som også revolutionerede alt. Ja, ja. Der var der ikke nogen, der overhovedet overvejede, om den var analog eller ikke analog. Det var måske for dens udtryk, både visuelt, hvilket også gælder Strymon, både visuelt, men selvfølgelig også lydwise, har det der varme, analog, ja, og siger, udtryk. Ja, ikke? Som et tryk. Ja, det er man som et udtryk. Som et tryk. Nå, prøv at høre, Tim, det er faktisk ret simpelt, fordi Helix kom under neglene på mig, og jeg havde den i et år i en papkasse, så jeg nægtede at pille den ud, fordi jeg ligesom ikke gad, jeg gad ikke tage den formiddag der og lige sætte mig ind i, hvad fanden. Men så da jeg ligesom begyndte at skulle lave det her system, mm-hmm, åbnede jeg papkassen, og så opdagede jeg, at den havde 4 effektloops på ryggen. Ja. Og nu skal du vende teorien for den der, fordi, yes, i den der går du en amp, og så putter du dine effekter bagpå i loopet. Yes. Her der går du i den her. Først. Og så putter jeg preampsene ind i effektloopet. Yes. Og ned i en slave. Og så kommer dens effekter bagpå det. Ja. Men det er bare, man lige fatter det med, at, ja, normalt har man effekter i effektloop, men jeg har simpelthen mine preamps i effektloops. Ja, og der skal vi lige også, måske, jeg ved ikke, hvor nørdet. Der er ingen grænser, du. Jamen, det er mere, jeg har jo også, det er noget, jeg lærte i nyere tid, fordi normalt har jeg kørt alt foran ampen, fordi den ikke gjorde noget i sig selv, og jeg har det der med loops i amp, har jeg aldrig gjort. Nej. Og jeg har også brugt relativt få effekter. Det er jo en wow, og en drive, og noget delay typisk. Sådan har det været mange år, især i DC, ikke? Og så ind i amp. Måske, og så ind i amp, og det var det. Men her er vi jo i gang med at lege med noget andet, fordi Friedman har jo, jeg bruger Friedmans egen high gain, ja, så jeg har jo nogle effekter før den. Ikke? Jeg har jo en octaver og har en phaser, før jeg går ind og smadrer det, ja, med distortion, og så kommer loopet med de våde effekter. Ja. Det er også, det var lidt til mig selv, jeg sagde det også. Yes. Jeg sørger for, at jeg tror det. I know to self. Ja. Og det forudsætter jo selvfølgelig, at ampen spiller clean, fordi hvis du cranker en Marshall, eller en whatever amp, mm, og du adder drive og delay, mm, så begynder det jo bare at squeeze. Altså, så delayet kommer ikke til at være delay, det bliver mere sådan Jack White-fest eller noget. Ja, ja. Underligt. Og det, ja, er også godt, men... Men det er noget andet. Hvis du skal spille en flot solo, og der skal, ja, være tydelig delay, ja, så skal man ikke cranke en Marshall op. Nej. Så skal den spille clean, og det gør den. Vi testede det lige før, og den spiller faktisk clean. Ja, det gør den. Det gør den. Men det er umiskendeligt, din gamle tone, at det er ret grineren. Selv med en metal-song på, ikke? Ja. Det er simpelthen dagens chok for mig. Det er simpelthen dagens absolut chok. Men fuck, det er godt nok. Nå. Så gør jeg det. Og ja, nu, jeg har fået skæld ud af Søren Alvand for det, jeg siger nu, fordi jeg ikke har ret. Men det her, den kan du finde på en blå avis til 1000 kroner. Der er ingen ud af mig i hele Danmark, der gider have den her. Det er slave amp. Og mest arvindelige teknikere har også en. Men Tim, det er altså, ja, bare to EL34, ja, slaveforstærker. Ja. Og det, altså jeg troede, den var main til enden på sådan en her, men det er den ikke. Okay. Der sidder lidt andet, men det kan Søren Alvand skrive en bog om en dag. Jeg kan sagtens huske den der, fra er den sådan noget sen 80'er, ja, 90'er? Ja. Ingen i verden vil have dem, udover mig og Aril. Okay. Og efter folk har set den her udsendelse, så er det fuldstændig væk fra den blå avis. Det er sjovt. Det starter med, at vi har en clean lyd, hvor der ingenting er tændt her. Og så i første loop, der sidder den her lille mærkelige top. Den er meget nysgerrig på. Det er du nemlig. Ja. Prøv at spille. Det er dig, jeg går igennem, så du styrer. Er det den alene nu? Ja.
det jeg flippet over, det er alt det glas. Ja, meget glas. Ja. Og den der næsten Fender-agtige sound. Det er meget strat. Glas, ikke? Ja. Når du tænker Fender amp. Jamen bare glas. Sådan den. Ja. Og så tænker man jo, JTM 45, fordi det var det. Som det var. En bassmand var bygget på, ikke? Yes. Og den her, den hedder en JTM 1. Mm. Og er et underligt misfoster fra deres 50-års jubilæum. Det er en 1 watts forstærker. 1 watt? Der er 1 watt forstærker. Og det er så dumt, ikke? Mm. Og så sidder der en knap på ryggen, man kan trykke ind, og så bliver den til en preamp. Ja. Det vil sige, at jeg går ud af højtaleren på den. Så du kan high-gaine på den? Jeg kan hakke den helt op, og ja. Så gør den som du spillede i Kings. Men prøv at spille noget gammelt lort, ikke? Altså, hvis man så... Altså, den, så gør den ligesom, når man bare hakker til en marsch. Ja. Det vil sige, det bliver grimt på den fede måde. Ja, på den sunde måde. Ja. Ja, og det synes jeg bare var meget fedt, hvis man nu putter lidt klang på. Og lidt, hvor er vi henne nu? Vi er clean. Nu tilbage her, ja. Så... Noget ferisk fisk, ikke? Nu har jeg pingpong, det lader. Ja, det kan I ikke... Jeg har bare en mic på, så I hører ikke det her pingpong, men det er sådan en rimelig porno-agtig lyd, ikke? Ja. Men jeg håber også, man kan fornemme det der vintage-univers inde bagved, ikke? Så det, men det er, ikke det er ikke så meget det, der lige er essentielt i dag. Det, der er essentielt i dag, det er, at der er en eller anden skør russer, der hedder Myasnikov, som åbenbart hverken er gift eller har børn, fordi han har sat sig ned og planket alle preamps i verden. Altså, okay. Der findes en soldano, en marshal, en engel, en boogie, en fucking fender. Altså, han lader alle dem, man kender. Okay. Og det der, det er et eller andet moddet svin. En Marshall 2203 nummer 39 ud fra et eller andet lager over i Californien. Meget sjov. Som Slash brugte, da han lavede Appetite. Jeg er ret sikker på den der 2203. Er det ikke det? Jo. Ja. Det er sådan en der med et rør mere i. Klart. Og det er måske derfor, jeg er her i dag, fordi det er ligesom lidt der, du er, ikke? Mm. Og den, jeg synes bare, den lyder fedt. Kanal 1 på den, det er den her. Det lyder også dejligt sundt, ikke? Er der bund nok? I den grad. Jeg har lært for nogle Sunday sessions, at man skal stemme hele tiden. Dejligt. Der er masser af bund. Og så morfer vi op på kanal 2. Det lyder også dejligt. Godt med gain. Det kan man bakke lidt ned på, ikke? Ja, men man kan også, kan man bakke op? Ja, det kan man faktisk. Det kan man faktisk. Så kan man gøre sådan her. Så kan man sige, nu har jeg slet ikke tricket den for dig. Altså, nu er det bare, det er min setting, det her. Ja. Som jeg har haft den stående, ikke? Og det er alt... Men vi gainer lidt for meget i forhold til, hvad du vil gøre, ikke? Det. Jo, det er når man... Nu spiller vi ikke sådan live-højt, men jeg synes, når den lige får 3 dB mere... Så klart, så gør det det. Så er der nok til at debifide. Ja, helt sikkert. Det er også det der med... Nej, ved du hvad, du? Jeg spillede med Humbucker på den tur, så ja, vi skulle nok gøre sådan her til en single call. Bakke. Ja. Eller op. Ja, okay. Det er sådan en lille. Busk, jeg ved sgu ikke, hvor meget gain den giver, men det vil jeg nok lige gøre til en single coil. Absolutely. Skal vi lige sige, fordi jeg har fået skæld ud i kommentarfeltet. Ja, kommentarfeltet, ja. Fordi at vi snakkede om strat pickupper og strat positioner på mine strater. Og der er en lille klub, jeg har med dig, hvor det ligesom er eller he. Ja.
Og alle de der andre mellempositioner, det er ikke rigtigt. Jeg begynder så småt at bevæge mig derud, fordi jeg eksperimenterer lidt med noget mere clean, atmosfærisk i øjeblikket, og hvor jeg synes faktisk, at sådan et mellemstadie for første gang overhovedet i mit liv, ja, kan gøre et eller andet også. Ja. Det synes jeg også er spændende. Men ellers ja, så har det været, altså for mit vedkommende, skulle næsten altid bare været på den nederste. Ja. Sjældent, faktisk nogle gange i nyere DC-tid, så har jeg gået på den øverste, især under øvre, og måske også lidt i studiet faktisk, for at få den der lidt fosset, lidt stoner rock-agtige lyd. Mm. I stedet for at gå i en decideret fos, ja, så kan man faktisk få det ved at gå derop, ikke jo, på noget high gain. Ja. Men det er bare også for ligesom at sige, at pick up valg med de der strater. Altså hvis man har godt med gain på, så kan de der fine 50'er pick-up'er godt blive for spinkle og for skarpe. Ja, ja. Altså specielt i, altså DC er jo, det er jo heavy rock. Gammeldags. Ja, på en måde er det jo. Din tone er jo ikke langt fra Yngwies tone. Undskyld, men det er den jo ikke. Nej, og den er jo der er også, der er også stræbet efter det, og der er jo også, jeg kan også nævne andre gamle 80'er heller. Altså, ja, Richie. George Lynch især for Doggen. Har jo, han, men jeg tror, han er en humbucker guy i virkeligheden. Ja. Men han har været et forbillede. Ja. Hvis jeg må nævne flere, name-droppe flere, så er der også Ronnie Letecro fra TNT Norge. Han har også, jeg faktisk vil spille han humbucker. Gå og kigge lidt på sig. Men han har, men det har en eller anden ansigt næset klang af at være single coil, giver det meningen? Ja, John Norman skal også med der, synes jeg. Ja, ja. På den første. Han er mere den der classic rock, synes jeg. Richard Blackmore. Over Yngwie Blackmore, ja. Det er de andre ikke, på samme nej måde. Nå, der blev det lige. Det er dejligt. Ja. Det er godt. Men hvad, skal jeg lige sige noget? Fordi altså, jeg har jo i alle dage, helt tilbage fra, nu ved jeg ikke, hvor lang tid det her må være, men da vi lavede vores anden plade for rigtig mange år siden nu, som hed Rotator, der skulle vi ud og turnere efter, den var udkommet, og der startede med sådan en produktionsøvning nede ved det, der hedder Ringsted Kongresscenter. Og det ligger, eller også det strøm i huset, der gør et eller andet med lyset og noget, så min gamle single coil, den flippede fuldt dernede. Alt lyset gik bare direkte ned den der, altså strøm-wise. Og det var et problem. Så måtte vi ringe ind til Hans i Jensen og sige, hjælp! Og så kom han drønende ned til Ringsted fra København med sådan en, jeg tror det hed HS2 dengang. Ikke se på HS3 var på markedet nu, men det er, så vidt, er det DiMaggio, ikke? Det er eller Simon Duncan, det har jeg glemt. Det er DiMaggio. Som er jo basically en humbucker, som går ind og canceler det der noise. Hjælp mig, hvis jeg forklarer det forkert, det her. Yes, det er meget spændende nu, hvad du siger. Så man, den lyder, den har en single coil farve, men den tager simpelthen noget af, den cutter simpelthen støjen, fordi nu bliver det for teknisk til, at jeg kan forklare det her, men det gør den. Google. Og det har været min redning lige siden. Så den her, der sidder i, den, jeg tror, den hedder HS4 i dag, den er blevet opgraderet undervejs. Som hvis nok bare er det, der hedder en HS3, men i Yngwies, apropos udgave. Så men det er lige før, at kan du prøve at high-gain et eller andet? Der er noget, jeg kan. Fordi heroppe, der sidder der en almindelig single coil, og her sidder den der snyde single coil. Nå, der er ikke nogen forskel. Hvis der havde været lys på, så havde det været helt sindssygt. Ja. Det var en dårlig demonstration, men det er... Men også godt. Ja. Så der sidder faktisk, det er faktisk ikke, det er en gammel 65'er strat. Det er ikke den oprindelige 65 single coil, så det er simpelthen sprit ny. Sejt. Single coil lookalike, kan man måske kalde det. Soundalike. Og så du har taget den originale ud og lagt den i en skuff. Ja. Og sådan har det været med alle strater, jeg spillet på. Simon Duncan forklarede mig det. Det er noget med, at en humbucker, det er jo to. Mm. Så der står to humbucker sådan her, inde i den der. Klart. Og så er de loddet anderledes, i stedet for parallelt af den seriel, eller så er det omvendt. Okay. Hjælp! Vi spiller bare, ja. Men det er sådan noget med det. Og så går det ind og cancel den der unødvendige strøm. Ja. Og jeg gør det samme med Glenn Hughes, fordi det larmer af helvede til i de der gamle teater, vi spiller, så det går ikke. Er det den der? Ja. Er det så også HS3 og de der, eller er det så også Simon Duncan? De har jo sikkert været tilsvarende. Jeg prøvede en HS4 på din anbefaling, og så søgte jeg lidt videre og endte på Virtual Vintage Blues. Som også har det? Ja. Okay. Og efter to øl, så kan jeg vel ikke høre forskel. Om det er den ene eller den anden. So much nothing. Ja. Så det der lige skal, tror jeg, det der lige skal, altså du hørte jeg dig sige, at on a rainy day kunne du godt spille et dizzy gig med den her. Fuldstændig. Det kunne du godt. Ja. Når du skruer ned, gør det så som
Altså, det der med, du spiller jo med din volumenknap hele tiden, ikke? Ja, det, så hvis jeg nu altså, giver fuld gain, ja. Og du så skal... Og så er vi nede på low gain, ikke? Gør det rigtigt. Synes du ikke, det lyder meget rigtigt? Jo, synes jeg selv. Jeg skulle lige så sige, kan du ikke spille noget, vi kender for helvede? Det er jo low gain her. Ja. Det er smukt. Og kæft, jeg var sur første gang, jeg hørte det riff der. Hvis han er dansker, hvis det er dansk band, så bliver jeg kraftedeme sur. Ej, var det godt. Mm. Men det er bare noget med det. Altså, rack er jo forbudt. Du må ikke have et rack mere, så er du ikke cool. Det er sådan, simpelthen ikke cool. Sådan var det især i 90'erne, synes helt jeg. Helt vildt, ikke? Altså, hvis du kom med sådan en rack der, så var du bare ikke sej mere. Ja. Og specielt ikke det der Københavner rack med den guldfarvede og Jørgen Peteren, som alle med i Åge Jensen gik igennem, ikke? Fordi det var det fede. Det er det sikkert for nogen endnu, men jeg synes bare, da jeg har sgu prøvet kraftedeme med... Jeg købte en boogie og en ada og en engel og alt muligt lort for at finde ud af, om der fandtes en preamp, der kunne... Jeg synes, det føles tæt på. Mm. Giver det mening for dig? Mm. Altså, nogle af de der gamle racks, er de sådan fjernet, slapt... Ja, jeg forstår. Så den der russer, hvad han end har gang i, så er det fæ. Jeg er meget imponeret. Godt. Det er nummer 39 der, 2203. Ja, det lyder bare fedt. Ja, det må man sige. Og så synes jeg bare, det fede er, at hvad Helixen end måtte gøre, det kan jeg ikke mærke. Altså, det der med, at jeg går kraftigt ind i, at gå ind i en computer, det er sådan en fucking computer, ikke? Kan du ikke lige forklare mig igen, fordi altså, kæden, hvor går jeg ind først? Ind i Helix, du. Ind i Helix. Og så går vi går ikke ind i Helix effekter først. Så går vi op i hvad? Du skal forestille dig så, at Helixen, den har 16 blokke. Ja. Du har 16 loops, eller hvad fanden du vil, ikke? Mm. Og de fire af dem? De fire første. Det kan du selv bestemme. Ja, okay. Fordi du har jo de der, nogle af dine ting er før preamp, og nogle af dem er efter preamp, right? Klart, yes, se med. Så det kan man bare få rundt med. Du kan flytte rundt på det, som du vil ind i en Helix. Så du har for eksempel noget phaser eller noget stil først, og så går du op i den lille Marshall. Ja. Cranker til, så meget den nu kan. Ja. Og så videre ned i 39'eren der? Nej, det er per preset. Og så du skifter mellem dem? Ja, for hvis man har to preamps på, så bliver det rimelig mærkeligt. Og så til sidst ned 9.000 for at få noget volumen på? Ja. Simpelthen. Og så to mics på, fordi jeg er gammel, ligesom dig. Jeg synes stadigvæk, det lyder fair med en mikrofon foran. Og hvorfor to kabinetter? Er det på grund af stereo? Ja, det er simpelthen på grund af stereo. Ja. Og der er jo igen, det er jo hamrende forbudt, det der foregår. For hvis man går den vej der, så er alle de rigtige, de har jo et wet, dry, wet. Yes. Men jeg synes faktisk, jeg har en følelse af, at det er tight nok. Ja. Og det er ligesom, at nu har vi ikke spillet med så meget lyd på endnu, udover dry rocklyd, men hvis jeg er der lidt rumklang og noget, så føler jeg stadigvæk, at det er... Simpel, altså in your face. Ja, in your face, Så kan man sige, front of house, det ved jeg i hvert fald, Paul Heyman, han er glad for, når han mixer copper, at hvis han synes, gitaren er for tør, så har han coppers effekter separat, ikke? Ja. Og det har du sikkert også. Ejl har hans... Nej, det har vi ikke. Jeg har jo fremmet til, okay. Så har vi jo sådan set haft kun præ. Ja, godt. Det Ejl han siger, det er, at de balancerer det under produktionsøveren, sådan at Tims effekter passer derude. Og det er det samme, jeg gør, og det gør copper også, men you know. Så havde man det dernede som front of house, ikke? Der er måske også noget meget rart i det med, at man ved, at man kontrollerer det selv, tænker jeg. Det synes jeg også er lidt. Jeg kan mærke, at jeg får sådan helt... Altså, er der nogen, der skal bestemme, hvor meget rumklang jeg skal? Ja, præcis. Det skal præcis. Jeg da selv bestemme. Ja. Før vi tænder for alt muligt vådt, skal vi ikke bare lige prøve at flytte kablet over og høre, hvordan lyder de her... Jo, det skal vi, men der vil jeg så sige, inden vi hører det, fordi altså, det er in progress, det her. Det er ikke, nu skal du bare høre, hvordan jeg lyder. Jeg arbejder stadig med det, men lad os høre, hvad det kan. Fordi jeg vil nemlig gerne have sådan en der til mit studie. Ja. Fordi den der, den skal jeg med at spille. Men det der. Så vi korter lige. Det var så part 1 af Tim Christensen special her i Sørens Sunday Session. Vi er lige gået forbi akustikken på vej hjem for at shoppe lidt drenge. Det er et fedt sted, det her. Så den forretning skal I holde øje med. Og så synes jeg også, at I skal blive hængende her, fordi der kommer en part 2 af Tims, fra Tims Cave. Han har fået fat i sådan en Friedman amp. Nu har han prøvet mit grej, nu skal jeg prøve hans grej. Det er fedt, I følger med. Tusind tak for support so far. Subscribe og spread the word.
Det er hostet af spillemusik.nu. Ha' det godt. Vi ses næste søndag. Hej. Tak for i dag.